Hej! I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man hækler et stjernesting. Stjernesting ser sådan her ud. Jeg har allerede hæklet en lille smule af det på forhånd, bare sådan så I kunne se, hvordan det skal se ud. Det man gør, det er, at man slår et lige antal masker op. Det skal være deleligt med 2. Og så lægger man 5 til. Så har man det rigtige antal for at lave stjernemaskerne. Men jeg er nået til en enderække herovre. Så nu skal jeg til at i gang med den næste stjernerække. Jeg bruger noget bomuldsgarn og en hæklenål nummer 3 til at få i den her størrelse. Det jeg gør nu, det er, at jeg laver 2 luftmasker til at vende på. 1, 2. Så drejer jeg arbejdet om til retsiden. Tager min nål ned gennem den luftmaske, jeg lavede først. Altså den her. Der. Tager fat om garnet. Trækker op igennem. Så har jeg 2 lykker på min nål. Så tager jeg ned gennem den sidste fastmaske fra den forrige række. Ned der. Tager fat om garnet. Så har jeg 3 lykker. Endnu en i den næste. 4. Og 5. Så er der 5 lykker på min nål. Det er dem, som skal udgøre stjernen. I hvert fald den nederste del af stjernen. Den øverste del af stjernen laver vi først, når vi laver tilbagerækken af fastmasker. Det man så gør, det er, at man slår nålen om garnet igen og trækker igennem alle lykkerne her. Sådan der. Se, så kommer den op og ser sådan her ud. Så slår man en lykke, og den laver en luftmaske. Og det var så den første af stjernerne. For at lave den næste stjerne, så skal man igen sørge for at få 5 lykker på sin nål. Og det gør man ved at tage ned gennem den luftmaske, vi lige har lavet. Skal jeg se, om jeg kan få min nål derned. Sådan der. Så i det. Og så tager garnet igennem. Og så tager jeg i den sidste af de fastmasker, jeg lavede en lykke i før. Sådan. Og så i de næste 2. 1, 2. Og slår om garnet og trækker igennem dem alle sammen. Og en luftmaske. Og sådan fortsætter jeg egentlig bare, indtil jeg når enden. Og det ser vi så lige om lidt, hvordan det kommer til at se ud, fordi nu skynder jeg mig lige at lave resten af rækken. Så er jeg nået til den sidste stjernemaske. Slår den sidste luftmaske. Så har jeg lavet den række, vi gik i gang med før. Det der så skal ske nu, det er, at vi skal lave den øverste række, så vi kommer tilbage til udgangspunktet. Det gør jeg ved at lave en luftmaske, så jeg kan vende. Drejer arbejdet. Og ned i den luftmaske, vi lavede for at lukke stjernen, den der er her, der laver jeg 2 fastmasker. 1, 2. Sådan så at det udgør hele resten af stjernen. Nu vender jeg lige, så I kan se det. Sådan der. Den mangler lidt over i den her side, men det er fordi den ikke har en nabostjerne. De næste stjerner kommer til at blive rigtig fine. Det fortsætter man så med at gøre hele vejen ned til den anden ende af rækken. I kan se alle de huller der, der, der. Der skal laves 2 fastmasker i hver. Så det gør jeg.
Det kan godt være, at nogle af hullerne er lidt svære at se, men så må man lige vende arbejdet om for at kigge fra den anden side af, hvor det er, at hullet skal være. Det er rigtig vigtigt, at man rammer i den rigtige, sådan, så man kommer ned i midten af stjernen, så det får det helt rigtige udseende, når man vender den om. Kan vi prøve at se, hvordan det blev. Sådan der. Så sådan ser stjernerne ud. Når man når hen til enden, så er det bare at starte på samme måde, som jeg startede den forrige række, altså med 2 luftmasker.